også. Smile, Nairo Quintana, semi-karakter, han har været i det her løb. Så skal vi ned til en anden meget stor karakter i det her løb. Han er dansk pas, og det er Jakob Fuglsang. Ja, Jakob Fuglsang, så er løbet slut. Du er inde på 7. pladsen. Du står og smiler. Fortæl mig, hvordan har du det? Jeg er glad for, at det er overstået, og at det gik godt også i dag. Hvordan var det at ramme Paris i den her sene aftentime? Ja, men det har været en lang dag, og i sidste ende så lidt, det føltes ikke som om, at klokken den var så mange, som den egentlig var, fordi nu er vi vant til at køre cykelløb fra klokken 1-2 af de sidste par dage, og hele formiddagen på at komme hertil. Men det var da en fed oplevelse at køre ind i Paris og køre mod solen, som er på vej ned, og der er F-16 fly, eller hvad det nu var, der flyver hen over hovedet på en. Det er sikkert en fed oplevelse. Kan man sådan lidt mærke, hvad skal man kalde det, historiens vingesus? Eller? Ja. Ja, det kan man godt. Altså, der er lige fået en ekstra tand til den her tur i forhold til de 2 foregående, jeg har kørt. Du har startet efter det længe at blive kaptajnen, der skulle køres for i Tour de France. Din målsætning var top 10. Du ender på en 7. plads. Det må man synes, det kan man ikke kalde andet end et rigtig flot resultat. Er det gået op for dig selv nu? Jeg tror det ikke helt endnu. Så småt i går aftes begyndte det, men jeg tror ikke helt endnu, at den er pisset ind. Jeg tror, det kommer nok måske en gang, når jeg kommer hjem, og der kommer lidt mere ro på. Der lød et ordentligt